tror, vi alle her i salen kan være fuldstændig enige om, at det her, det er 3 fantastiske bud. Men der er jo kun én, der kan vinde. Vi skal igen have lidt hjælp udefra, og vi skal igen have tændt en motor. Kan den starte derude? For nu kommer det, jeg godt vil tillade mig at sige, Esbjergs dyreste Suzuki Swift. Koster mere end 500.000 kroner. Søren Lule Pedersen fra Esbjerg Motorsport. Velkommen på scenen. Ingen buller og ingen skrammer, men vi skal jo have fundet vinderen. Årets idrætsmester i Esbjerg Kommune 2014.